tempereret, ikke? Ja, goddag. Det er Band the Place. Vi har Mikkel med os, og vi har Lasse med os. Vi skal ud på en hård, lang, sej kamp for at opnå titlen som Band the Place. Yes, vi har nogle regler. De er meget simple. Vi gider simpelthen ikke at se på nogen no compliance. Der skal ingen fødder på jorden, der skal ingen hænder på bordet. Kun til nice tricks, ingen lorte old school tricks. Vi har det, at vi har en video. Så gør dommer sådan her. Og så får man en video. Man får en video. Lars letter, de har 2 forsøg, og det gør det hver gang. Prøv at høre, til jer der siger, at min switch track er switch. Fuck ja, vi har gjort det her længe. Rochambeau. Ja, Lasse går først. Lasse går først, og jeg er dommer. Så lidt der. Jo, jeg aner med dommer. Nej, jeg med dommer. God torden. Starter det. Ej, det er en sjov dag.